Ja, du må godt skrive. F. Det er grunden til, at jeg har en weekend, jeg er et misforstået. F. Det kan man sgu da sagt. F. Bare fordi du er en snot unge, der ligner en pirat uden en fucking tjene. Kun er en fucking pirat. Jeg hader mit liv. Dog ikke. Det har du så også grund til. Ja. Vi bliver bare bedst, mand. Hvad? Miguel? Er du død? Ramt snittet, det er ikke mistet. Det er blevet ramt, det er svært, det er ikke mistet. I'm blind, man. United. Oh my god, man. What are we doing? Du spæder så kedeligt, til de falder i søvn omkring dig. Det er meget nice. Går du rundt og optager, Christian? Ja. Hvorfor det? Fordi jeg synes, du ser sjov ud. Okay. Så har jeg noget at grine af i morgen også.